Det sidder efterhånden på ryggraden, at inbound marketing kan deles op i 4 faser. Tiltrække, konvertere, sælge og begejstre. Rigtig mange af de virksomheder, der arbejder med inbound marketing, har stor fokus på de 3 første faser: at tiltrække, at konvertere og at sælge. Og hvorfor ikke? Det er jo der, hvor pengene kommer fra, hvor de nye kunder kommer ind i butikken. Det giver god mening. Men så er det ligesom om, at man lidt glemmer den 4. fase, og glæde og begejstre de kunder, som man allerede har. Og det er, hvis I vil undskylde udtrykket, faktisk en lille smule åndssvagt. Fordi glade kunder, begejstrede kunder, kan faktisk være med til at skaffe dig nye kunder. For det første vil glade kunder være mere tilbøjelige til at give dig referencer i deres netværk. For det andet vil glade kunder være mere tilbøjelige til at like og dele det indhold, som du skaber og deler online på Facebook, på LinkedIn eller på din hjemmeside. Så mit råd herfra skal være, at du i din inbound marketing indsats fremover har større fokus på den 4. inbound fase og begejstre.